Den perfekte dansker er Thea, Mikkel, Fie, Anna og Clara. Hvem er danskerne? I Danmark er den protestantiske kristendom vores hovedreligion. For at være en rigtig dansker mener vi, at man skulle kunne beherske det danske sprog, men det kommer meget an på personen og hvordan det indretter sig i det danske samfund, og hvordan de ser sig selv. Vi synes, at man skal være indfødt i Danmark, men det kommer så samtidig igen an på, hvilken person man er. Et eksempel er, at vi ikke mener, at man kan komme ind som 30- eller 40-årig, uden at kunne det danske sprog eller indrette sig efter det danske samfund, og pludselig blive en dansker. Hvorfor er danskerne, som de er? Vi er alle en del af det danske samfund, som indebærer nogle traditioner, regler og en speciel kultur. Vi har derfor en national identitet, som gør, at vi føler os trygge og føler, at vi er en del af et fællesskab. Et eksempel er, at vi som danske statsborgere har et sikkerhedsnet under os, som gør, at vi kan føle os trygge og lykkelige. Og med det sikkerhedsnet mener vi, at for eksempel hvis vi bliver arbejdsløse eller syge, kan vi altid få hjælp af staten, og hvis vi kommer til skade, kan vi få gratis hjælp ved lægerne ved hjælp af skat. Det gør os til det lykkeligste folkefærd, som vi nu engang er. Hvorvidt skal der ændres noget ved, hvordan danskerne opfatter sig selv, og i givet fald, hvordan? Vi har valgt at lave en debat om Bassims artikel, som handler om, hvornår man er rigtig dansk. På den ene side giver vi Bassim ret i, at han bør ses som en dansker og godt kan repræsentere Danmark. Men på den anden side forstår vi også godt folks vrede over, at det er en dansker med anden etnisk baggrund, som repræsenterer Danmark, da han jo ikke er af dansk afkom og har dansk baggrund. Vi kan derfor forstå folks reaktion i, at han ikke kan repræsentere en traditionel og rigtig dansker.